Elisabeth Jerichau Baumann var en kosmopolitisk kunstner, som med sin dynamiske facon, sanselighed og dybe fascination af mennesker var på forkant med tendenserne i europæisk maleri. Hun var en atypisk, fremsynet og internationalt anerkendt kunstner, såvel som mor til ni, og måtte ofte udleve sin længsel og lyst til at udtrykke sig kunstnerisk i verden på trods. Baumann blev født på et landsted i Polen og voksede op i Tyskland, som et ifølge hendes egen beskrivelse vildt og eksperimenterende barn i en velhavende familie. Hun havde trang til oprør og en følelse af at være anderledes. Begge dele noget, der blev en del af hendes incitament til at blive kunstner. Fra 1838 til 1845 uddannede Baumann sig på Kunstakademiet i Düsseldorf, og hun drog herefter til Rom, hvor hun opholdt sig i 5 år. I 1845 mødte Baumann den danske billedhugger Jens Adolf Jerichau i Rom. De forelskede sig og blev gift under karnevalet i byen året efter. Ifølge deres ven og biograf Nikolaj Bø, hvis bøger blandt andet bygger på parrets breve til hinanden, havde de et stormfuldt ægteskab med store kriser og stærkt sammenhold. Elisabeth var meget udadvendt og Jens Adolf meget indadvendt, og de kæmpede en kamp for at afbalancere forholdet og få plads til begges kunst samt de 9 børn, de fik sammen. I 1849 blev Jens Adolf Jerichau udnævnt til professor på Kunstakademiet i København, og parret flyttede ind på Charlottenborg. Her havde Baumann hårde odds imod sig. Ikke kun var hun en af de få kvinder i en meget mandsdomineret branche, hendes tyske sprog og uddannelse vagte også modstand på grund af 3-årskrigen og den efterfølgende trang til nationalisme i Danmark. Ikke desto mindre lykkedes det Baumann at blive populær hos den almene dansker, og hun skabte flere værker, som fik betydning for danskernes bearbejdelse af krig. Hendes billede, Danmark, blev således et populært nationalsymbol og blev trykt på både kaffedåser og tændstikæsker. I 1866 blev Baumanns kunst også officielt accepteret, da Statens Museum for Kunst købte hendes maleri, En såret dansk kriger, som Baumann i vanlig selvsikker stil selv havde anbefalet købet af i et brev til den daværende kulturminister. I det hele taget forstod Baumann at bruge sine kontakter, og udover at være en yndet portrætmaler for det engelske og danske kongehus, såvel som for politikere og forfattere som H.C. Andersen, fik hun, som en af de første europæere og fordi hun var kvinde, mulighed for at overnatte og male i flere haremmer i Konstantinopel. Her kunne hun dyrke billedet af den sanselige og sensuelle kvindekrop, som optog hende meget, og som gik igen som motiv i flere af hendes mest betydningsfulde malerier. De sensuelle kvinder og det, man betragtede som en fremmed malestil, såvel som Baumanns kombination af både at være mor og udøvende forsørgende kunstner, satte sindene i kog i hendes samtid. Baumann holdt dog ved sin métier til det sidste, og i 1881, samme år som Baumann gik bort, udkom hendes bog Brogede rejsebilleder. En timing, der næsten synes at sætte en tyk streg under, at Baumann var en stærk, strategisk kvinde, der formåede at sætte sit aftryk.